Danmark vil udtale det håb, at det grønlandske folk vil stemme ja ved den folkeafstemning, der nu skal finde sted. Danmark vil støtte den fremtidige udvikling. En udvikling mod større ret til selv at bestemme. En udvikling til også selv at tage et ansvar. Rativinak ammapok. Nunatsinni pingaarutilinni pisoqassatillugu kungikkormiut tikeraariupput. Aammalumi dronning Margrethe Appat uinilu kungikkormiusut ataqqinassusilik prins Henrik nalagaafiullu Danmarki piluani apeqqusernaqarsinnaangitsumik akimanerpaallutik inissimasut 1975-simi nunarput tikeraarpaat. Ajoraluartumik aalkaatitap uuma ukior Taanna Danmarks Radio tidligere aalkaatinneqartup nipaa ukiut ingerlanerini Danmarks Radio tammaaneqarsimavu. Taamaasilluta taamanikku tisimiuni bormestariusup Emilia Lennartip oqalugiaataa ilangussinnaangilarput tamannalu ajuusaarutigarput. Assilli takutippaat inuit peqqillutillu nuannaartut qiimasullu. Misaqatissaanginak kungikkormiut nunatsinnu tasannittuunerat kalaallinillu nuannaranittuunerat
Kalaalillumi aamma kungikkormiunik asannittuullutillu tapersersuujuarnartik takutittuarpaat. 1976 kalaallinunaanni 50.000 tingajaat najuaqarput. Nunaqarfinni 10.000 sinnilaarluit najuaqarput. Illoqarfiillu alliartupallassimaqisut 37.000 missaannik inoqarput. Radioqarfinni sakutoqarfinnilu 2.000 missaat najuaqarlutik. Saarulli tunisaanersaallutik 16.000 tonsit ukiortaanna niortissiaaneqarpu. Saarulli draajanit suli qaangerneqarsimangillat ukiorlu taana KGH raajat 14.000 tonsit tunisassiarai. Qeeqataamma tunisaalluarput 5.000 tonsit. Qalerallit suluppaakkat nataarnallu tunisaapputtaa. Sineriatta avatinguani imarsuup imarpimmut appakaaffiani tyyskittuluit allallu kilisaassuarnik atortulerlutik qalorput. Ukiortaana raajat 40.000 tonsit aallaruppaat. Saarullinniarneralli ukiut kingulliit appariarsimaqaa. Ukiormi taana 17.000 tonsiinnaat avalaappaat. Ukiuni taakkunani pingaartumi kinuusuttut ilinniarsimasut akornaanni aalassassimaarneqarpo. Inuiaqasigini pissutsit oqassigineqarput aqqutissat anguniagassallu tamatigut isumaqatiisutaana ajorput. Ja, alternativet er jo sådan set udstukket nu med tankerne om indførelse af hjemmestyre. Men efter vores mening, så er hjemmestyre kun en midlertidig løsning, og det er kun et skridt på vejen mod yderligere mere selvstændig Grønland, og med en udvikling som mere afskærer sig fra det vesteuropæiske mønster, som har vist sig at være undertrykkende for det grønlandske folk. Vi synes, at kontakterne til den fjerde verden, som vi kalder den, indianerne og eskimoerne i Nordamerika, den skal være mere effektiv nu. Der skal komme noget konkret ud af det, og der kan ikke komme noget konkret ud af det, før vi ligesom har kappet nogle af de bånd, vi har med Vesteuropa. Min vurdering er, at Grønland i dag er på vej frem, fordi en stor del af de ting, som mange mennesker er utilfredse over, det er jo det er jo konsekvenser af en fjernstyring fra København. At man træffer beslutningerne i København og prøver at administrere Grønland fra København. Og det er klart, at på så lang afstand er der en hel masse ting, der svigter. Og på et lidt nærmere hold, så kender man det jo trods alt bedre og ved, hvor den grønlandske keramik trykker og kan arbejde for de ting, som man står og føler og har behov for. Og det er det, jeg føler, at vi er på vej frem. Vi er på vej Siumut nu, fordi der går ikke ret mange år, før vi får indført en hjemmestyreordning. Det er efterhånden helt sikker på. Kadaallit qaffasissumik ilinniagallit taamanikkut assaap inuaanniit amerlanerungillat. Universitetini atuarsimasut ilaat atagu tusaalaariartigit. Vi er blevet fået sådan nogle plakater, som dansker hader og den slags stukket i hovedet. Og når vi har mødt disse holdninger, der kalder os som dansker hader, siger vi rabiat og så videre, er vi egentlig meget forbavsede, fordi vi ønsker ikke det danske element i Grønland ud. Dertil er vores forhistorie, fælles forhistorie, alt for lang. Hvad vi derimod ønsker, er at dæmme op for en
ukontrollabel flugt fra arbejdsløsheden i Danmark, for at tage det helt aktuelle i øjeblikket, flugt fra arbejdsløsheden, og flugt ind i skattely, for eksempel for mammoritik-arbejdere, som har en 8-måneders kontrakt, og som for at spare den relativt høje skat i forhold til den indtægt, de har haft op, søger herned og blokerer arbejdspladser, som kunne dækkes af ufaglærte grønlændere, for eksempel taxichauffører. Vi erkender og ved, at vi har brug for mange mennesker udefra fra Danmark, men vi vil gerne være dem, der være med til at bestemme, hvilke grupper og i hvor stort tal dansen kommer ind her. Når der tales om, at vi er sådan meget konkrete og lidt hårdere i det, så er det omstændighederne formodentlig, der har tvunget os til for eksempel i oliespørgsmålet, at der tale meget rent ud, fordi det så ud til, at det hidtidige forsøg på politisk vej at få indflydelse på udviklingen har været mere eller mindre resultatløs. Ja, Siumut-gruppen er jo vores, jeg tror godt, vi kan sige, vores tredje forsøg på at skabe en politisk gruppedannelse eller politisk partidannelse på grønlandske præmisser. Hvis vi siger, at Inuit-partiet var det første, og Knud Hertlings Sugaq-parti var det andet, så det her er det tredje forsøg. De 2 første forsøg løb ud i sandet. Hvad der vil ske med Siumut-gruppen, må vi lade fremtiden spå om jeg så må sige. Det får vi se. Men der er ikke nogen tvivl om, at de lige i øjeblikket at det udgør en gruppe, der gør sig meget stærkt bemærket, som har slagkraftige meninger, og som har de fordele og de ulemper, der ligger i en stærk, tæt gruppedannelse af den art. På dem, der er indforstået med det hele, der virker det stærkt til tider, lidt hvad skal jeg sige, næsten sejrigt, ikke sandt? Ja, du bliver vel egentlig betragtet som værende, skal vi sige det, udtryk for en konservatisme i Grønlands forstand? Ja, jeg bliver betegnet som en konservativ, men jeg kan godt afsløre, at jeg er mindre konservativ end nogen af Siumut-folkene i vores indstilling. Det er jo blot det, at de er meget stærkt venstreorienterede, og derfor er dem, der ikke er langt nok til venstre, at de bliver betegnet som konservative og højreorienterede. Rangasua, Tiki Babu, Nunat Ukuna Yugabu, Visu Sudan Dobabu, Bisan Rafi Galugi, Gingulita Bisarat, Siulita Adada, Inuit Nunagat, Bigisabat Rakubu, Bigisabat Rakubu, Bigisabat Rakubu, Jiki Kuyatu Atluna, Ekulugu Inu Samsi, Itamatu Sadara, Sunnini Abdu Abduti, Malagasa
nissagat ulan nutan. Du nissagat ulan nutan. I 1973 med Grønlands minister Knud Hertling, nemlig som når den i Sarbillu, at der til mistadier, kan der det navnet i Nuttaqartoq, Peter Sissimasa, Subaniutissi Sumnik, 1975 med Saqqummiru. Der er sytuationen i den af lærerne ringet. Uanset af lærerpågism. Uanset af man ikke råb på at give sig med. Nu net politik gik og relutor sig nej. Men sække bræger fisakaller på galalien vi uslutter. Udvalget med ukasaksin altut. Dansken er korrekt. I matten at udvalget så lidt laver i så meget med lidt udlandet. I matten dansken der kapitler dansken nærlander end du slagter. Hvor nemlig i så meget på du en jeg på. Der med dem det stemmer ikke gør det som nemlig nok. Hvad det er i sin nærmere man det så hvor den udvalget bliver til der. Og kan lade din næse. Det så om der med. Giv som du kan lade. Hvor der er som en ret der kvart. At der til mistadier, kan der det navnet i Nuttaqartoq, når der er fiu biluani kan der altid i mikut og ret du safiriga satut. Kan der altid nu når der kun rammer billu i natsit, akidararutsit, inusi sarsio til nuttungasut, at du artitaner, kulturranger mod at du massillit. Nu når der er bisusudai umatsut, tässä safiugassat, ikumatissallu. I det altid kan der altid noget i mikut nu der satut i sommerraffigan. At der er til mullu, danskit når der er fiat berettigadu, rattu safina qattaya qattutut, sanartornermut tungasut, ilagaqarner, niuernermut tungasut, eqqartuusiveqarner, nunanut allanut tungasut, nunanik allanik niuqatiqarnermut tungasut, apeqqutillu allat, pingaarutillit soorlu sanartornor pilersaarusiorneranut tungasut, ataatsimut ingerlatassatut isigaat. 1975 i oktober med nemlig som Norden i Sarbillu at der til middagsår biler sine rapport. Nu en paramido Anker Jørgensen, statsminister i Utiluni. Så det er sagt Danmarks Radio TV-avisiativ Saqqummiuqpa. Det er store og det er svære opgaver, der skal løses i det arbejde, der forestår. Der er problemer, som i sig uundgåeligt vil rumme en kim til modsætninger, til meningsbrydninger. Men hvad? Det har jo altid været demokratiets vilkår. Grundlaget for kommissionens arbejde er et forhandlingsoplæg fra et rent grønlandsk hjemmestyreudvalg. Inden for det danske rigsfællesskab har vi i forvejen et område med hjemmestyre, det er Færøerne. Er det den model, der skal bruges? Det er jo sådan, at med det færøske hjemmestyre, at når de overtager opgaver på hjemmestyrebasis, så skal de også finansiere det fuldt ud. Og vi har jo ikke endnu nogen finansieringsmuligheder, og det er derfor, vi forestiller os som byrdeopgavefordelingsudvalgets betænkning indeholdt, således at staten hverken skal tjene eller tabe på etablering af grønlandsk hjemmestyre, således at der bliver et statstilskud til vores hjemmestyre. Stadigvæk er samme omfang som nu. Stadigvæk i samme omfang. Kommissionen kommer også til at beskæftige sig med, hvem der skal nyde godt af eventuelle olieforekomster i Grønland. Grønlandsråd sagde forleden, at Grønlands undergrund tilhører grønlænderne. Min tanke er jo, at det skal være fællesanliggende. For vi ved jo ikke, om vi overhovedet får nogle penge ind. Og på den anden side kan vi også risikere, at vi får så mange penge ind ved eventuel olievirksomhed, at det ikke er sundt længere for et samfund at få så mange penge, hvis det skal forbeholdes os alle sammen. Og dertil kommer jo også, at der må komme en dag efter en eventuel olieeventyr. Og det må vi også tænke på. Og det er derfor, jeg ønsker, eller ikke ønsker, at der skal konfrontation til.
under dette spørgsmål, men de skal være under samarbejde i rigsfællesskabets navn. Ja, den tidsfrist, vi har fået til at arbejde med denne sag, er jo, at vi skal være færdige i kommissionen om godt 2 år. At være færdige med vores arbejde betyder, at vi inden for dette tidsrum dels skal udarbejde et lovforslag om gennemførelse af hjemmestyret, og dels vil der nok være nogle områder, der mens vi arbejder går over til Grønlands hjemmestyre før denne dato. Det er i hvert fald, hvad vi har vedtaget i dag og bestræber os efter. For eksempel skolevæsen og presse og radio, som man har talt om. Ja, for det er meget påtrængende netop at skolevæsenet meget hurtigt kommer over til Grønlands hjemmestyre, fordi der er et stort lovkompleks under forberedelse. Og det er jo også meget enkelt at forstå, både for den grønlandske offentlighed og navnlig for den danske offentlighed, at spørgsmålet om, hvilke udsendelser man bringer i Grønlands radio, og hvad man skriver i den grønlandske presse, og hvorledes man uddanner de grønlandske børn, at det må den grønlandske befolkning og de grønlandske folkevalgte organer være de nærmeste til at træffe bestemmelser om. Skal kommissionen også tage stilling til, hvem der skal bestemme om eventuelle oliefund? Det er jo helt klart, at spørgsmålet om ressourcer spiller en rolle for vores drøftelser. Men jeg vil gerne understrege, at man ville have indført et grønlandsk hjemmestyre, selvom der ikke eksisterede nogen ressourcer. Vi skal naturligvis tage stilling til det ønske, man har fra Grønlands side, om at få indflydelse og kontrol på olieudvindingen. Først og fremmest af miljømæssige grunde, af forureningsmæssige grunde. Det er et ønske, som er så naturligt og så rimeligt, at det kan jeg ikke tænke mig andet, end at man vil imødekomme fra dansk side. Og det bliver en meget væsentlig del af vores drøftelser. Hjemmestyrekommissionen skal jo have sit andet møde i Jakobshavn, hvor vi skal fortsætte med at debattere de problemer, vi startede på i København i november. Det vil sige, at vi skal diskutere spørgsmålet om, hvorledes den grønlandske skole kan overgå til hjemmestyre, og hvorledes Grønland selv kan få ansvaret for den grønlandske radio og den grønlandske presse. Kunne man ikke så godt diskutere det i København? Jo, det kunne man på en måde godt. På den anden side er det meget, meget vigtigt, at vi holder dette møde i Jakobshavn af 2 grunde. For det første er det en helt naturlig ting, at Hjemmestyrekommissionen for Grønland holder møde i Grønland. For det er jo Grønland, vi beskæftiger os med. Og for det andet, så er det meget vigtigt for os, at vi ved vort møde i Jakobshavn skaber en debat, eller er med til at provokere en debat i den grønlandske befolkning om de problemer, vi beskæftiger os med. Det er en forudsætning for gennemførelse af hjemmestyret, at så længe der ikke findes særlige finansieringsmuligheder i Grønland, for eksempel fra råstofferne, så skal den danske stat fortsætte med kapitaloverførsler til Grønland i samme omfang som hidtil. Så længe vi er inden for det samme rige, må forpligtelserne for, at den del af riget, der har bedre økonomiske muligheder, hjælper den anden, der har mindre gode økonomiske muligheder, være gældende. Dermed mener jeg, at vi skal have ændret paragraf 1 til mineloven, som siger, at råstof i undergrunden tilkommer den danske stat, eller tilkommer staten, til at det her kommer til at fremgå, at råstof i undergrunden tilhører det grønlandske folk. Samtidig med en sådan ændring træffe en fordelingsaftale af det overskud, af det eventuelle overskud, der kan forventes at komme fra mineral- og olieudvinding ved Grønland. Aasivittartut siulimik oqaluttuarisaanarat paasorussuppaat inuiaallu ineriartorneranni oqartussaaqataanissartik suarutigiuarpaat Aasivik 76 aallarnerneqarnermini isummatigut tungavi aasivik 77 ingerlateqqissavai ukuusut aaqissuaqatigiinnikkut suleqatigiinnikkut isumasiоqatigiinnikkut anguniassallugu inuiattut tungavigilersimasatta ersersiniarnissaa maannakkut tungavigisarput naniumallugu paasiumallugu siulitta ingerlaasiat maannakkullu aningaasarsiornikkut naalakkersuinikkullu tungavigisatta aallaaviat paasiniassallugu Aasiummi ketersuusimasugut ulluni ikikkaluani uatsinnut napatinniartussaavugut inuiaqatigiittut allatulli aaqqissuusisariaqarluta illoqarfinnili nunaqarfitsinnilu pissuserisaagut allatut ajornartumik pitanniartariaqarpagut
ангуниаккаттами пингаарнерсараат мисилиссаллугу аллатут илиорсиннааллута Inusuttorpassuit sineriammiit qullisanukaasimasut tamatigut politikerit naminersarnerulernissamik piareersaasut isumaqatigineq ajorpaat naminersarnerulernissamilu kalaallit ajorsartitaanissaat annilaangatigaat imaattumillu ataatimorlutik oqaasqaatiqarput taamaatumik maannakkut aalaangiupparput siullermik inujaqatigit kalaallit kisimik oqartussaallutik nunartik piigaat pissarit tai pisuusutaalu tamaasa kisimik oqartussaafigalu aappasaanik inujaqatigit kalaallit tassaasut nunagisaminni kalaallit nunaanni inuutissarsiornerup ineriartortinneqarnerani ilinniartitaanermi aningaasarsiornikkut aqutsinermi naalakkersuisoqarnermilu kisimilillutik aalaangiisartussat pingayussaanik inujaqatigittut kalaallisut inuussaatitsinni ismaliortaatitsinnilu pingoortitap pissusiata illerserneqarnissaa ilaavissuummat uliassiornermi aatitassarsiornermilu akkuarsisutaasimasut siunissamilu pilersaarutigineqartut unitsilluinarneqarnissaat piumusariatsiu aasivinni inuusuttut nipilersortartorpassuit qiimmassaallutillu nutaanik saqqummiuyorpa Kigorna qajavissuaq mannaarsi Mathiasen oqaluttuarpoq qaannamillu atuusinnaanermik takutitsilluni ukiorpassuarnilu aasivittartut ikingutigilerpai Quasi mi pinta cantando, non può te. Non me lo vai a 4 con Takuasiga. Suri ini situ kai. Tunggu ya kati semua. Masih kami sini suasana ini usah kati situ.